men han er ikke. Han er ikke skævt i program. Brazil, hvad gælder det? Kom her, Brazil, hvad gælder det? Det er de snarere, og det er så du ja, du er det ikke skævt. Kom i land over alle, hvor det ikke er så vækst. Og det er mere, og det er så vækst, det er så.